Æble. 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 Have. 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 Lea. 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 Ko. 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 Svin. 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 Holde. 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 Bære. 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 Mus. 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 Løve. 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 Rev. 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 Æble. Æble. Have. Have. Lea. Lea. Ko. Ko. Svin. Svin. Holde. Holde. Bære. Bære. Mus. Mus. Løve. Løve. Rev. Rev. Kanin. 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 Frø. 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 Hest. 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 Vred. Vred. Vred.
Vred. Hun. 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 Sue. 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 Ur. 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 Dør. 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 Klasseværelse. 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 Stol. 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 Kanin. Kanin. Frø. Frø. Hest. Hest. Vred. Vred. Hun. Hun. Sue. Sue. Ur. Ur. Dør. Dør. Klasseværelse. Klasseværelse. Stol. Stol. Lektie. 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 Bestil. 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 Ven. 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 Studerende. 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 Krit. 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 Blomst. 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 Lehm. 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 Hånd. Hånd.
Hånd. Hånd. Ansigt. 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 Ører. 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 Lektie. Lektie. Bestil. Bestil. Ven. Ven. Studerende. Studerende. Krit. Krit. Blomst. Blomst. Lem. Lem. Hånd. Hånd. Ansigt. Ansigt. Ører. Ører. Øj. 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 Næse. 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 Mund. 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 Fod. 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 Hals. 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 Mad. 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 Kylling. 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 Fisk. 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 Bøf. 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 Brød. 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 Øj. Øj. Næse. Næse. Mund.
Mund. Fod. Fod. Hals. Hals. Mad. Mad. Kylling. Kylling. Fisk. Fisk. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Æg. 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 Kartoffel. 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 Slik. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Marmelade. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Undskyld. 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 Brun. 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 Æg. Æg. Kartoffel. Kartoffel. Slik. Slik. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Marmelade. Marmelade. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Undskyld. Undskyld. Brun. Brun.
Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Se. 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 Fortælle. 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 Smuk. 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 Lyt. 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 Komme. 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 Stå. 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 Hjælp. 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 Sige. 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 Vær godt. Vær godt. Se. Se. Fortælle. Fortælle. Smuk. Smuk. Lyt. Lyt. Komme. Komme. Stå. Stå. Hjælp. Hjælp. Sige. Sige. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Efterår. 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 Sæd. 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 Opkald. Opkald. Opkald.
opkald, sted, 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 lave, lave. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Et hår. Ben. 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 Købe. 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 Væge. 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 Holde øje. Holde øje. Efterår. Efterår. Sæde. Sæde. Opkald. Opkald. Sted. Sted. Lave. Lave. Et hår. Et hår. Ben. Ben. Købe. Købe. Væge. Væge. Terninger. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Koge. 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 Løb. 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 Spille. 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 Skære. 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 Skrig. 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 Hoppe. Hoppe.
Hoppe. Hoppe. Synge. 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 Takke. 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 Terninger. Terninger. Vil have. Vil have. Koge. Koge. Løb. Løb. Spille. Spille. Skære. Skære. Skrig. Skrig. Hoppe. Hoppe. Synge. Synge. Takke. Takke. Have på. Have på. Have på. Have på. Vente. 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 Fangst. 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 Overskyet. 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 Dans. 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 Vask. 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 Hold op. Hold op. Hold op. Hold op. Via. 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 Tegne. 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 Svømme. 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 Have på. Have på. Vente. Vente. Fangst.
Fangst. Overskyet. Overskyet. Dans. Dans. Vask. Vask. Hold op. Hold op. Vær. Vær. Tegne. Tegne. Svømme. Svømme. Efter. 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 Ned. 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 Vær. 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 Dø. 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 Flyve. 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 Lilla. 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 Ved. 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 Tidlig. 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 Bene. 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 Ud. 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 Efter. Efter. Ned. Ned. Vær. Vær. Dø. Dø. Flyve. Flyve. Lilla. Lilla. Ved. Ved. Tidlig. Tidlig. Bene. Bene. Ud. Ud.
Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Direkte. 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 Meget. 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 Kold. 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 Stor. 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 Tør. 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 Fuld. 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 Godt. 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 Igen. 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 Synes godt om. Synes godt om. Direkte. Direkte. Meget. Meget. Kold. Kold. Stor. Stor. Tør. Tør. Fuld. Fuld. Godt. Godt. Igen. Igen. Snavset. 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 Lille. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Dårlig. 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 Alene. Alene. Alene.
Alene. Nu. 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 Ren. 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 Trist. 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 Sød. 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 Snavset. Snavset. Lille. Lille. Fedt nok. Fedt nok. Dårlig. Dårlig. Alene. Alene. Nu. Nu. Ren. Ren. Trist. Trist. Sød. Sød. Let. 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 Kort. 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 Høj. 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 Bliv. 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 Hårdt. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. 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 Langsom. Langsom.
Langsom. Langsom. Gul. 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 Let. Let. Kort. Kort. Høj. Høj. Bliv. Bliv. Hårdt. Hårdt. Ung. Ung. Bevæge sig. Bevæge sig. Lang. Lang. Langsom. Langsom. Gul. Gul. Færdig. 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 Hed. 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 Gammel. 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 Grøn. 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 Sort. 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 Grå. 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 Blå. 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 Fau. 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 Dyr. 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 Færdig. Færdig. Hed. Hed. Gammel. Gammel. Grøn. Grøn. Sort.
sort grå grå blå blå farve farve dyr dyr ged ged bryst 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 elefant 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 slange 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 delfin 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 våd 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 lav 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 skulder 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 tan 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 knæ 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 albu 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 bryst bryst elefant elefant slange slange delfin delfin våd våd lav lav skulder skulder tand tand knæ knæ albue albue tommelfinger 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 tommelfinger
tilbage, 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 mave, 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 mave. Tandlæge, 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 læge, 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 læge. Arme, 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 arme. Politimand, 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 politimand. Brandmand, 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 bund, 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 bund. Familie, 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 familie. Tommelfinger, tommelfinger. Tilbage, tilbage. Mave, mave, tandlæge, tandlæge, læge, læge, arme, arme. Politimand, politimand, brandmand, brandmand, bund, bund, familie, familie. Farfar, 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 farfar. Bedstemor, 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 bedstemor. Forældre, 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 forældre. Mor, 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 mor. For, for,
Får. Unge. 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 Tante. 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 Søn. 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 Datter. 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 Nevø. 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 Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Forældre. Forældre. Mor. Mor. Får. Får. Unge. Unge. Tante. Tante. Søn. Søn. Datter. Datter. Nevø. Nevø. Notesbog. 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 Penalhus. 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 Taske. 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 Saks. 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 Blyant. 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 Viskeleder. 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 Lineal. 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 Lim. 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 Morgenmad. Morgenmad.
Morgenmad. Morgenmad. Frokost. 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 Notesbog. Notesbog. Penalhus. Penalhus. Taske. Taske. Saks. Saks. Blyant. Blyant. Viskelæder. Viskelæder. Lineal. Lineal. Lim. Lim. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. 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 Køkken. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Grøntsag. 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 Peber. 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 Svinekød. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Nederdel. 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 Aftensmad. Aftensmad. Køkken. Køkken. Gaffel. Gaffel. Kniv. Kniv. Grøntsag.
grøntsag, peber, peber, svinekød, svinekød, tøj, tøj, stoler, stoler, nederdel, nederdel, jakke, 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 skjorte, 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 sko, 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 dyrt, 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 sokker, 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 fodbold, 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 cykel, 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 sport, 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 punkt, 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 spørg, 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 jakke, jakke, skjorte, skjorte, sko, sko, dyrt, dyrt, sokker, sokker, fodbold, fodbold, cykel, cykel, sport, sport, punkt, punkt, spørg, spørg, læs, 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 læs,
prøve, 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 prøve. Lavermad, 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 lavermad. Forstå, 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 forstå. Skrive, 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 skrive. Tænke, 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 tænke. Tale, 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 tale. Fylde, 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 fylde. Rose, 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 rose. Ankomme, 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 ankomme. Læs, læs, prøve, prøve, lavermad, lavermad, forstå, forstå. Skrive, skrive, tænke, tænke, tale, tale, fylde, fylde. Rose, rose. Ankomme, ankomme. Lave om, lave om, lave om, lave om. Drikke, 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 drikke. Underviser, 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 underviser. Tælle, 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 tælle. Brug for, brug for, brug for,
Brug for. Svar. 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 Lære. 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 Afslut. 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 Spise. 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 Hvile. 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 Lave om. Lave om. Drikke. Drikke. Underviser. Underviser. Tælle. Tælle. Brug for. Brug for. Svar. Svar. Lære. Lære. Afslut. Afslut. Spise. Spise. Hvile. Hvile. Betale. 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 Undersøgelse. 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 Bro. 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 Hukke. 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 Få. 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 Finde. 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 Kontakt. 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 Dyrke. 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 Tage. Tage.
Tage. Tage. Håber. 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 Betale. Betale. Undersøgelse. Undersøgelse. Bro. Bro. Hugge. Hugge. Få. Få. Finde. Finde. Kontakt. Kontakt. Dyrke. Dyrke. Tage. Tage. Håber. Håber. Smil. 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 Tur. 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 Skubbe. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Bekymrer. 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 Søn. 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 Had. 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 Undskyldning. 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 Trøm. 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 Sælge. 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 Smil. Smil. Tur. Tur. Skubbe. Skubbe. Følge efter. Følge efter. Bekymrer.
bekymre, søvn, søvn, had, had, undskyldning, undskyldning, trøm, trøm, sælge, sælge, låne, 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 råbe, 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 kærlighed, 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 god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, god fornøjelse, trække, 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 køer, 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 dræbe, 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 børste, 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 pause, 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 inviter, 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 låne, låne, råbe, råbe, kærlighed, kærlighed, god fornøjelse, god fornøjelse, trække, trække, køer, køer, dræbe, dræbe, børste, børste, pause, pause, inviter, inviter, pluk, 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 pluk,
kontroller, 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 passer, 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 blæsende, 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 post, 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 grim, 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 grine, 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 at vise, at vise, at vise, at vise, blæse, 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 sætte, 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 pluk, pluk, kontroller, kontroller, passer, passer, blæsende, blæsende, post, post, grim, grim, grine, grine, at vise, at vise, blæse, blæse, sætte, sætte, sende, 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 ørn, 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 sure, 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 tyk, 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 et kors, et kors, et kors,
Et kors. Sy. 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 Tørstig. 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 Begge. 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 Baglæns. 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 Svag. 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 Sinde. Sinde. Ørn. Ørn. Sur. Sur. Tyk. Tyk. Et kors. Et kors. Sy. Sy. Tørstig. Tørstig. Begge. Begge. Baglæns. Baglæns. Svag. Svag. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Stærk. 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 Bag. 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 Ret. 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 Tynd. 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 Sulten. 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 Billig. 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 Røg. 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 Lige. Lige.
lige, lige, hul, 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 hul. Rundt om, rundt om, stærk, stærk, bag, bag, ret, ret. Sulten, sulten, billig, billig, røg, røg, lige, lige. Hul, hul, låse, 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 store, store. Store, store, sammen, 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 roman, roman. Roman, roman, før, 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 fraværende, fraværende. Fraværende, fraværende, vund, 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 sejr, sejr. Sejr, sejr, formue, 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 trin, trin. Trin, trin, låse, låse, store, store, sammen, sammen. Roman, roman, før,
før. Fraværende. Fraværende. Grund. Grund. Sejr. Sejr. Formue. Formue. Trin. Trin. Par. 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 Sommerfugl. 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 Tårn. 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 Gifte. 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 Mod. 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 Skat. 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 I live. I live. I live. I live. Rejse. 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 Vild. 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 Ært. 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 Par. Par. Sommerfugl. Sommerfugl. Tårn. Tårn. Gifte. Gifte. Mod. Mod. Skat. Skat. I live. I live. Rejse. Rejse. Vild. Vild. Ært. Ært. Hemmelighed. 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 Hemmelighed.
klar, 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 jage, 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 jage. Ligge, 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 ligge. Stolthed, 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 stolthed. Måltid, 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 måltid. Glæde, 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 glæde. Chef, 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 chef. Besked, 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 besked. Blod, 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 blod. Hemmelighed, hemmelighed. Klar, klar. Jage, jage. Ligge, ligge. Stolthed, stolthed. Måltid, måltid. Glæde, glæde. Chef, chef. Besked, besked. Blod, blod. Mønt, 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 mønt. Kæmpestor, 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 kæmpestor. Fængsel, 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 fængsel. Scene, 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 scene. Stemme, stemme, stemme,
Stemme. Kyst. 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 Muskel. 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 Tidsplan. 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 Frisk. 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 Helt. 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 Mønt. Mønt. Kæmpestor. Kæmpestor. Fængsel. Fængsel. Scene. Scene. Stemme. Stemme. Kyst. Kyst. Muskel. Muskel. Tidsplan. Tidsplan. Frisk. Frisk. Helt. Helt. Vagt. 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 Hukommelse. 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 Dal. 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 Billede. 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 Et frygt. Et frygt. Et frygt. Et frygt. Skov. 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 Eksamen. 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 Fabrik. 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 Kvinde. Kvinde.
Kvinde. Kvinde. Myg. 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 Vagt. Vagt. Hukommelse. Hukommelse. Dal. Dal. Billede. Billede. Befrygt. Befrygt. Skov. Skov. Eksamen. Eksamen. Fabrik. Fabrik. Kvinde. Kvinde. Myg. Myg. Indsamle. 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 Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Helt vildt. Glente. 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 Knogle. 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 Kontanter. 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 Skal. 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 Hud. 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 Skildpadde. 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 Modig. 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 Bede. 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 Indsamle. Indsamle. Helt vildt. Helt vildt. Glente. Glente. Knogle. Knogle. Kontanter.
kontanter, skal, skal, hud, hud, skildpadde, skildpadde, modig, modig, bede, bede,